lave en flødebolle, og det gør vi lige på dansk, fordi at jeg kunne ikke finde ud af, hvad de hed på engelsk, og jeg tror faktisk ikke, de har dem på engelsk. Og for det der har jeg en mold af en vaffel, og så har jeg taget noget karamel og noget champagnefarvet ler, som jeg lige mixer. Så ruller jeg den ned på pastamaskinen og bruger sådan en cutter her til at få den ud med en cirkel. Så tager jeg min cirkel og trykker ned i det her. Så jeg har en struktur på bagsiden. Og den her, den bager jeg så lige. Nu har jeg lige sat den til side. Så tager jeg noget af min champagne farve. Lægger jeg det så til side. Og ruller. Og den ruller jeg ind i en pølse. Og så ruller jeg en pølse, som er lidt tyndere end min bund. Men ikke for meget. Og den skal være cirka en halv centimeter høj. Det vil sige lige nu lang. For det er i en karton. Så sætter vi den lige op her. Så runder jeg lige toppen herop, så hjørnerne ikke, så det ikke bliver sådan en. Så runder jeg lige toppen herop, så det ikke bliver sådan en mærkelig kant, den får. Sørg for, at den stadigvæk holder formen, så den er højere end den er bred. Så finder jeg et værktøj, og så kan jeg simpelthen lige lave sådan, det ser ud som om der er taget en bid af den her originale side. Godt være svært at se. Jeg tror, jeg har den anden. Så tager den her. Og så ridser jeg den lige her. Det kan du også gøre med en tændstik. Så det ser ud som om den er blevet bidt af her. Nu bager jeg begge dele, før jeg fortsætter. Jeg har bagt min flødebolle med et par bunde, og så har jeg lavet en flødebolle, der ikke er bidt af. Og mønstret her på bunden, den vender jeg nedad. Og så tager jeg lige lidt lim, og så limer jeg simpelthen min flødebolle fast på bunden. Den ikke spiste flødebolle og den spiste flødebolle. Så de står nu på deres bund. Og så er det en god idé at lade din lim tørre. Derfor bruger jeg sekundlim, så går det lidt hurtigt. Så tager jeg noget almindelig akrylmaling i en chokoladebrun farve. Og på den ikke spiste flødebolle, der skal den jo så bare have noget maling. Så lige ved den her. Så den skal bare have noget maling på. Så må godt få et godt lag. Jeg behøver ikke at se den og hvide indenunder, så det er faktisk
lidt ligegyldigt, hvad farve du laver den ikke spiste flødebolle i, fordi den bliver alligevel malet. Det må godt dække kanten af bunden her, men det behøver ikke gå ned under bunden på den. Sådan der. Så skal den bare tørre. Den der er blevet spist af, der skal du selvfølgelig undgå at male det sted, hvor den er spist. Og så ellers bare male resten af den. Og hvis det bliver nødvendigt, så kan du bare male dem 2 gange. Sådan. Mere skal der ikke til for at lave et par søde flødeboller, hvor den ene den er blevet spist af. Så god fornøjelse.